Hvad så alle sammen, og velkommen til episode 19 af Fra Skrot til Slot. Vi er i 4. division, vi har ca. 3000 coins, så vi kan altså ikke rigtig lave nogle opgraderinger i den her episode. Vi har ligesom lavet nogle opgraderinger tidligere, som virkelig har forstyrket vores hold. Vores forsvar, ikke på det her hold, men på det andet hold, er virkelig blevet forstærket utrolig meget. Og der er en spiller, I siger, jeg skal købe. En spiller, jeg gerne vil købe. Han koster bare meget mere end de 3000 coins jeg har, og det er inform Werner. Så det kan godt være, der går noget tid, før vi opgraderer nogen. Fordi jeg egentlig gerne vil prøve at opgradere til den her inform Werner, som jeg også kunne forestille mig, I nok gerne vil se i klubben. Så vi går selvfølgelig bare ind og skal se, om vi kan forvandle de her 9 point, vi har i 4. division, til mange flere point i den her episode. Gerne 18, da vi ligesom spiller 3 kampe og 3 gange 3, det er ligesom, eller 3 gange, jo 3 gange 3, det giver 9 point, og dem skal vi selvfølgelig gerne skrabe sammen den her episode. Og Lallana, han er med til at få os på vej i den retning med et fantastisk langt skud. Han havde fået tidlig kampen noget plads til bare at kunne fyre de her lange skud afsted. Og med den her venstre ben, 5-stjerners svag fod, der er det lige meget med Lallana, om du skyder med venstre eller højre. Han kan med begge, og han er farlig med begge. Og godt sparket det ind af Lallana, han kan altså også drible, men ellers prøv lige at se. Højrebenet, den havde jo også fortjent at sidde lige i hjørnet. Den tager det overlæggeren, går ud og op i den anden ende i 45 minutter. Så ser vi, han får sin første chance i kampen, og tager det Jordi Alba, der sparker den ind fra en meget, meget, meget spids vinkel. Og så går vi altså til halvleg 1-0. Han havde haft nogle skud inden, de var ikke specielt gode. Jeg havde haft både skud på overlæggeren og selvfølgelig også det, der var gået ind tidligere. Men ellers, i den første halvleg var der ikke sket specielt meget. Han sad meget på bolden. Og i anden halvleg så skal vi altså forsøge igen langskud af Lana. Og returbolden ender faktisk ind hos Musa. Der med et sidesagt, at godt kunne have scoret. I stedet for et hjørnespark op fra det hjørnespark. Overlæggeren står i vejen, men i anden omgang, så tror jeg, det er Dragovic, der får en lang tog på og lægger den ind til 2-1, og vi skruer på et hjørnespark, og ja, lad os bare sige sådan, jeg er ikke så god til hjørnespark i år, jeg skruer aldrig på hjørne, men vi fik faktisk skruet på hjørne i den her situation, og efterfølgende så Musa med de her fikse driblinger, han kommer ikke rigtig op til mig, jeg kan nemt gå over til Musas højre ben, men altså godt taget ind i målet, og nu begynder vi stille og roligt pres på, for at se om vi kan lukke kampen, få en 3-1 skrøn, der er cirka 20 minutter tilbage, så kom foran med 2 nu, det er et perfekt tidspunkt. Og vi ser endnu en gang et langt skud fra Lallana, den her gang et finesse-shot, men det går altså forbi. Vi er stadigvæk kun foran med en, og Lallana igen, han havde nogle gode skud i kampen, både på overlægger og selvfølgelig også et, der gik ind, men han skulle have scoret mere end et mål den her kamp. Og en, der bare fortsætter med de her gode driblinger, det er Smooth, er godt lavet og over til højrebenet, og så sparker han over, og vi nærmer os nu overtiden. Alle de chancer, vi har brændt, det kunne have fået konsekvenser, men Aguero brænder, men i anden omgang, så den der returbold ryger direkte ud af fødderne på andre headhatter. 90 minutter. Han havde intet i den halvleg. Jeg havde masser af skud med Lallana og Musa. Der skete ikke så meget, men direkte efter kickoff. Vi får et frispark nedlagt af Aguero. Vi tager skuddet. Og Thiago, den tager stolpen. Jeg synes virkelig, det havde bare været så smukt, hvis vi lige kunne afgøre det til 3-2 i overtiden. Godt sparket, men den ender så 2-2, hvis man kigger på de der stats. Ikke ligefrem fortjent. Jeg tror faktisk kun, han havde 2 skud i anden halvleg, og det ene, det var det, vi tog, og så returbolden for det samme skud gik ind. Så vi taber dog, hvad hedder det, de her 2 point, fordi vi ligesom gerne skulle have vundet alle 3 kampe, især hvis vi gerne skulle have den der titel, hvilket vi selvfølgelig meget gerne vil have. I den anden kamp her, så bruger vi selvfølgelig det her hold, så vi både har opgraderet, og som spiller vanvittigt forvejen. Jeg kan ikke forestille mig, at jeg tror, jeg har tabt med det her hold i rigtig lang tid, Werner Immobile, i vanvittig form. Og så skal vi møde et hold med Zlatan, Smalling, Bailey, David De Gea, Walker, et rigtigt Premier League hold, som bare ligger, ja, åh, det bliver ingen sjov kamp det her, det ved man bare, men efter 12 minutter Immobile, han viser pace, styrke og driblinger, kommer egentlig ned fra baglinjen, forbi Smalling ind til Parolo, og så vi lige pludselig foran 1-0, ikke meget at gøre for De Gea i den der situation, og første chance i kampen går altså ind, og blot 2 minutter senere, Zlatan generer lidt, vi får den ikke klædet ordentligt, i hvert fald får den i hvert fald ikke taget med. Martes vender rundt og sparker den ind til 1-1. Så det var ikke lang tid, vi havde den, før vi havde den i cirka 3 minutter, og efterfølgende Zlatan. Ja, lægger den lige videre til Yaya Touré, der går igennem forsvaret og lægger den ind til 2-1. Og så røg den føring. Og det er lang tid siden, at vi har gået en episode igennem, hvor vi ikke har vundet de 2 første kampe, så det skulle du selvfølgelig gerne lave sammen på langskud. Fra Immobile giver et hjørnespark, og fra det hjørne er vi endnu engang farlige. Vi får rettet den på tværs af feltet, og så får vi lagt den ind til 2-2 efter 26 minutter. Og endnu engang så skruer jeg på hjørnespark. Det er mærkeligt, jeg skruer aldrig på hjørnespark, men 2 mål på hjørne den her episode. Det tager jeg selvfølgelig gerne imod, og vi skulle selvfølgelig se, om vi kunne gøre det til 3-2 et par minutter senere. Men godt, eller verdensklasse, eller hvad man skal sige, målmandsspiller De Gea, fantastisk redning. Og så nyd det her. Godt lavet Immobile.
Men den afslutning, den sparker han altid ind. Det gør han altså ikke i den her situation. Og i den anden så får han i dørene. Vi får taklet. Men ikke på lovlig vis, ifølge dommeren Renato Sanchez. Jeg gør ikke noget, jeg trykker ikke på noget. Han løber direkte ind i mig. De giver straffe. Zlatan, må ikke han sparker den her ind. Det gør han faktisk ikke. Jeg læser ham, han der nu ved at fortsætte med at stå fantastisk i målet. Og vi går så halvleg 2-2, og hvilken første halvleg det var. Brændt straffe, masser af skud, 4 mål, hvilken halvleg. Og nu skal vi selvfølgelig op og se om vi ikke kan finde den her 3-2 scoring. Få lukket kampen, vi finder Werner. God dragback, vender rundt, finder Parolo, finessen. Godt taget af David De Gea. Et hjørnespark, den ligger Naldo og... Vi skulle ikke have den tredje scoring på hjørne, hvad hedder det, i den her episode. Og efterfølgende så kunne det godt have givet straffe. Jeg synes nærmest, det var mere straffe, end det han fik. Men vi fik det altså ikke, og det skulle da nok heller ikke have været. Her er Renato Sanchez med lang skud. Ja, dem der stoppet, men han vælger at holde den inde. Men meget dårlig clearing. I anden omgang clear han den dårligt. Vi vinder hovedstødduellen, og så ender bolden for fødderne af ingen andre end Immobile. Og så får vi altså lige pludselig en 3-2 scoring, og vi kunne reelt set gå op og gøre det til 4-2 Werner afsted. Men indhenter Danny Rose og bliver generet i afslutningen, og vi får ikke en 4-2 scoring i den her situation. Men der er muligheder endnu. Godt lader Immobile, kigger op, han finder Werner. God plads igen, både Immobile, han løber dybden, bliver fundet. Og en rigtig god redning af David De Gea, der stod en rigtig flot kamp. Men ja, par minutter senere, Draxler med dragback, gode driblinger. Igen en cam, der har 5 stjerner svag fod. Det udnytter vi til perfektion. Han er normalt højrebenet, men den der, den bliver banket op i hjørnet med hans svage, eller hvad man skal sige, venstre ben. Og nu står den lige pludselig 4-2, og den her afslutning, det var det sidste, vi så i kampen med en lille tiki finesse for Zlatans venstre ben. Den var altså ikke til fare. For han der nu med til målet, der stod en rigtig god kamp, og vi vinder 4-2, og vi hopper så ind i den her sidste kamp med rigtig meget selvtillid. Fordi den her kamp, der begyndte vi virkelig at spille godt. Vi slog et hold, der havde de her Premier League stjerner. Og ja, nu skal vi selvfølgelig bare ind i den sidste kamp, og forhåbentlig ligesom få hævet en sejr. Vi får selvfølgelig givet en kontrakt til Luis Gustavo, fordi ham har planer om at bruge i rigtig lang tid. Og ellers så kunne jeg gå ud og opgradere ham til hans... Hvad hedder det? Det der Movember-kort version, så han får lidt mere fysik. Men inden vi hopper ind i den sidste kamp, så vil jeg gå ind i mine indstillinger. Og så gør jeg det her. Jeg under på det der HUD, så trykker jeg spilnavn og indikator. Og så trykker jeg spilnavn Bjelke eller sådan noget under. Ellers lige pause videoen og så se, hvordan jeg gør. Fordi det, jeg har valgt at gøre, det er, at jeg får nu spillernavnene over min spiller in-game. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det, men når jeg har spillet tidligere, så har det været mit PSN, der stod over. Og det har egentlig været lidt irriterende, for nogle gange så vil man gerne vide, hvem der har bolden for ens eget hold, men ikke mindst for modstanderholdet, så du ligesom ved, at han er venstre eller højrebenet, hvis du fx ved, hvilken spiller det er. For det er ofte, så kigger jeg på støvlerne, eller nummeret, eller sådan noget, på at se, hvilken spiller det er. Men nu, som I kan se her, Musas navn, det står altså også op over selve spilleren, og det står altså også op over Rashfords hoved. Og ja, der skulle gå 5 minutter i den her kamp, så var vi allerede foran 1-0. Og jeg håber satser på, at det her kan hjælpe mig lidt med at have navnet over spilleren. I hvert fald Lallana, han er et mand, jeg godt tør at skyde med udefra. Han har virkelig vist, at han har nogle gode langskud igennem. Han har ramt over længere, han var tæt på at sætte den i hjørnet her. Og han har sat den op i hjørnet en gang den her episode. Men det blev ikke til 2 gange for Lallana endnu. Men gode driblinger for Lallana, finder lige Musa og nød de her driblinger. Rigtig godt ved Musa. Og sparker den ned i hjørnet til 2-0, og det er altså Courtois, han er på mål. Det er rigtig gode forsvarsspillere, men Musa, han afdribler dem nemt og elegant, og så står den 2-0, og vi går til halvleg 2-0, og vi har spillet rigtig, rigtig godt. Lallana, Rashford, Musa, ja, de har kreeret de der 2 chancer, fordi åbenbart, så har jeg ikke haft nogen skud på mål i første halvleg. Jeg ved ikke hvorfor, jeg tror måske, altså det kan have noget med begge mine mål, i hvert fald Rashford, det var stolpen. Jeg så ikke helt om Musas måske noget snitstolpen. Et skud, jeg ved, der ikke snitter stolpen, det er den her. Og den der, den bliver også registreret som skud. 3-0. Og den her kontra, den er bare vanvittig med Lallana. Og så har han altså Musa og Rashford foran sig. Og noget, der kunne have været vanvittigt, det var det her Thiago, hvis han lige kunne lave det cut to flick til en flugt. Men i stedet for, så får vi et hjørne. Og jeg ved ikke hvordan. Men jeg scorer på hjørne igen. Rashford hætter den der fantastisk modsat over hjørnet i... Igen via stolpen, så det er ikke så sikkert skuddet tæller, fordi det er jo sådan, det fungerer i virkeligheden, at hvis du scorer via stolpen ind, så er det ikke rigtigt det skud. Så nu står vi, vi får en 4-0, og vi kunne komme på 5-0, fordi Lallana bliver nedlagt for straffespark, rejser sig hurtigt op igen, meget elegant, ned, op, bum, straffe, og den vælger vi selvfølgelig at give til Marcus Rashford. Men jeg er bare ikke god til straffe i år, hvis I har set mine streams på Twitch,
så vil I vide, hvor dårlig jeg er til straffe. Og det har konsekvenser, når du brænder i den ene ende, han går op i den anden ende og scorer til 4-1 med Romelu Lukaku. Men altså, den her kamp, den var vel egentlig okay sikker. Et par minutter senere, Rashford, masser af plads, finder Musa, kigger op, finder Rashford, og vi prøver altså lige den her tiki. Finesse modsat, men den går desværre forbi. Og 5 minutter senere, hjørnespark. Yep, mit fjerde mål på hjørne i den her episode. Og hvilket mål er Dragovic? Jeg tror faktisk, det er hans anden eller tredje mål den her episode. Fuldstændig vanvittigt, at han bare hætter den der så hårdt og præcis den. Og jeg scorer mit fjerde mål på hjørnen her, så jeg har aldrig oplevet noget lignende. Og vi vinder 5-1 mod et hold, der bare var meget bedre end os på papiret. Og vi går nu altså ind til den næste episode, hvor vi ligesom bare skal bruge 3 point, så får vi titlen i 4. division. Men som sagt, det bliver altså ikke i den her episode, at vi kan få titlen. Det bliver først i næste episode, hvis vi selvfølgelig får den. Det er jo ikke sikkert, men vi skal bruge 3 point. Vi har 3 kampe i næste episode, så må det ikke det, det kan lade sig gøre. Men som sagt, det var så afslutning på episode 19 af FC Gottesdorf. Og hvis du rigtig godt kunne lide den, og ser frem til næste episode, hvor vi måske og måske ikke får titlen, så glem ikke at smide en rigtig stor like på den her video. Og hvis du er ny her på kanalen, så husk selvfølgelig også at trykke abonner. Ellers var det alt herfra. Vi ses næste gang. Hej hej.